Ja. Din mor og jeg, vi er meget glade for at have dig i K1 Invest. Jamen, fornøjelsen, den er helt på min side. Jeg skal være ærlig over for dig. Jeg er jo faldet lidt af på den på det sidste. Det er nok på tide at se sig om efter en, der kan overtage min stol. Og denne person, det er dig. Mener det? Ja. Det er altså rart at se dig, Sten. Ja, tak. I lige måde. Sten, jeg er jo ved at være en gammel mand. Gammel? Der er sgu da mange år i dig nu. Men ikke i det hæsblæsende tempo. Jens Erik, han skal overtage min stol. Okay. Og jeg vil jo gerne gå med livrem og seler. Ja, det har du altid ville. Man kan være heldig en gang. Kan også være heldig 2. Men tredje gang, der kommer man ingen vegne uden erfaring. Og Jens Erik, han har brug for en solid partner. Ja, altså... Jeg har ikke rigtig nogen forslag, desværre. Nej. Men du har erfaring. Så jeg har et job til dig. Du har ansat Sten Skovgaard uden at spørge mig først. Ja, det har jeg. Som din højre hånd. Men jeg har en højre hånd, og jeg har faktisk også en venstre. Jeg kan godt klare mig selv. Ja, det ved jeg godt. Men vi har alle sammen brug for lidt hjælp. Men jeg behøver altså ikke hans hjælp. Jeg tror ikke, du ved, hvor stor en kapacitet Sten er. Det kører jo. Hvorfor skal han komme nu? Sten kender firmaet bedre, end du gør. Brug ham som konsulent. Ja, du mener vagthund, ikke? Nej. Jeg mener konsulent. Du er åbenbart ikke til, at jeg kan køre det her selv. Jo, men jeg vil gerne have Sten med. Og skal vi to så være enige om at byde ham velkommen i firmaet? Ja. Men hvorfor? Altså, af alle mennesker, så skulle han ansætte Sten Skovgaard. Jeg kan simpelthen ikke udstå den mand. Hvornår er du klar til at tage til Hongkong med mig? Altså, hvorfor spurgte min far mig ikke til råds? Hold nu op, Jens Erik. Du ødelægger dig selv med det der. Du ødelægger os. Men så hvad nytte? Det bliver aldrig nogensinde anderledes. Du får aldrig nogensinde det, du håber på. Gør du? Måske er du ret. Hvis din far han virkelig havde respekteret dig, så havde han jo clearet Stens ansættelse med dig. Ja. Nå, men giv mig et par dage. Jeg skal lige afslutte forretningen med Lin Yun. Hvis alt det går som planlagt, så er vi i Hongkong, før du aner det. Bestiller du ikke billetter? Ja, det var de her doble, vi havde bad mig om. Tak. Fik jeg jo sagt, at jeg synes, det er en fornøjelse at have dig her? Nej, men tak i lige måde. Ja, det er jo lidt specielt for mig at være tilbage her, men ja, det må det også være for dig. Ja, men det er det da også. Sten, jeg ved godt, at vi har haft vores små uoverensstemmelser. Ja, glem den. Ja, nu skal vi se fremad. Ja, vi har store opgaver foran os. Og så er det vigtigt, at vi spiller fuldstændig samme melodi, ikke? Nå, jeg skal ringe til dig. Ja, ved du hvad, lad være med at køre for hårdt frem. Det kan være meget konservativt. Tak, det er rart at vide. Ja, det er jo det, jeg er ansat til. Man er i hvert fald ikke i tvivl om din store erfaring, så... Men pas på med dobling. De kan falde fra for et godt ord. Ja, tak, Sten. Jeg skal nok passe på med dobling. Hvad var det, du sagde? Jeg sagde, at du har kun ansat Sten Skovgaard, så du selv slipper for at tage stilling til noget som helst. Den bemærkning, den er jeg villig til at lade, som om jeg slet ikke har hørt. Jens Erik, der er en ting, som du må forstå. Vil du ikke godt spare mig for dine moralske prædikener? Jeg tog dig ind i firmaet
På trods af, at du ingen som helst erfaring havde inden for forretningslivet. Sten er min juridiske rådgiver, så længe jeg siger til. Er det forstået? Du er så blind. Du ansatte Sten frem for dine egne sønner, ikke? Det er det sidste ord, som jeg har sagt i den her sag. Og hvis du er utilfreds, så kan du bare rejse tilbage til Hongkong. Forstokket gamle idiot.